Her er en lille intro til, hvordan man får lavet den nye nodeadresse, hvis man skulle være så uheldig at have mistet den gamle adresse. Foran på skabet har vi skrevet Pro 24. Det er den adresse, den skal have herinde. Typisk kan det jo ske, at den har mistet den og hedder noget helt andet. Vi åbner skabet. Herinde finder vi så det famøse apparat, som har adressen. Det er den her. Hvis man vil se, hvad den aktuelle adresse er, så holder man de to øverste ende og trykker hårdt i nogle sekunder. Så vil vi se, at adressen den er 24, som den skal være. Jeg prøver lige at vise, hvordan man kommer ned og får stillet en ny adresse, hvis man skulle være uheldig at have fået den forkert. Jeg går lige tilbage, det gør jeg lige ved et kort tryk her. Vi skal have trykket på den her knap. Der står rent faktisk OK. Så kan man måske se, at den er markeret i øverste linje. Trykker vi OK en gang til. Den er stadig markeret i øverste linje. Og så trykker vi lige OK en tredje gang. Muligvis kan man nu se, at der er kommet 3 linjer. Vi har så brug for at komme ned i den nederste linje, for det er der, man skal ned og have sat den nye adresse. Nu er den markeret i den nederste linje. Hvis den havde lyst herop med en config error, så vil den her stå og blinke i 100'erne, 10'erne og så 1'erne. Vi kører forbi 100'erne ved at bare trykke OK, så blinker 10'erne. Så trykker man 2 gange pil op, så får man et total. Trykker OK, så blinker 1'erne, så vil vi gerne have 4. Trykker man 4 gange op, og så er der 4. Så trykker vi OK til det. Når det så er gjort, så er det ellers bare ud af butikken. For at være sikker på, at den også har fanget det hele, så går man lige herned og sørger for, at den bliver spændingsløs. Kort stykke tid. Vi bare lige at slukke dem her. Klik, og så tælle til 10. Når man så starter, så skulle man have fået sin rigtige adresse tilbage. Og det var Frederiksberg Bibliotek.